Lars, du udgiver boksen Manifest om et ganske kort øjeblik, og et af numrene på den er naturligvis kaldt Det Kærlighed. Kan du prøve at beskrive dit forhold til den sang? Ja, men det er jo en lille sang, som jeg er vældig ydmyg overfor i virkeligheden, ikke? Fordi den har åbnet mange døre for mig. Den har betalt det hus, jeg bor i. Og så synes jeg samtidig faktisk, det er en fantastisk god sang. Så jeg var heldig den nat, jeg lavede den. Der er naturligvis også en masse andre sange i boksen, og du har delt den op i 4 temaer. Kan du sådan ganske kort beskrive, hvad de 4 temaer er? Ja, altså det var jo i virkeligheden sådan, at Universal, de ville lave en samlet boks med alt, hvad jeg havde lavet, fordi jeg fyldte 60 år, de sagde, det må vi fejre. Men så de så opdagede, hvor meget jeg havde lavet. Så ringede de og sagde, skal vi ikke nøjes med at lave en boks, hvor du udvælger 4 CD'er, og så kategoriserer dem. Og det har jeg så gjort, og ud af de 300 sange er der så blevet plads til 79. Jeg har kategoriseret dem på 4. Kærligheden, myterne, historien, og så stilfærdigheden. Der er 2 nye sange, som er skrevet, eller i hvert fald sunget sammen med dels Christian Hjelm og dels Peter Sommer. Kan du beskrive de 2 sange? Ja, altså Peter Sommer, han bor her også, hvor jeg bor, og vi mødes jo over noget kaffe en gang imellem. Og så spurgte jeg ham, skal vi ikke prøve at lave en sang sammen? Det kunne vi da godt. Så satte vi os ud af det grums, der dukkede der en sang op. Den hedder Giv tid før tiden går. Den anden sang med Hjelmen der, det er mere en popsang, jeg lavede. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at bruge en yngre stemme. Og det kunne være sjovt at en mand, der sang helt anderledes end mig. Og Hjelm, han har en meget høj stemme. Men det viser sig, at vores stemme, de klinger enormt fint sammen. Og så ringede jeg til ham og sagde, jeg har en sang, vil du være med? Og så sagde han, jo, må ikke lige høre sangen? Og så hørte han sangen, og så sagde han, jo, det vil jeg gerne. Sidste spørgsmål. Hvornår tror du, Silkeborg rykker op i Superligaen? Det er det med fodbold. Det er jo både en stor glæde og en stor lidelse. Nu har jeg fulgt Silkeborg i mange år, fordi det er her, jeg bor. Så jeg holder ikke med Manchester United eller Barcelona. Jeg holder med dem, der kæmper der, hvor de bor. Kald det kærlighed. Kald det liv. Hvad du vil. Der findes ingen ord, der helt slår til. Så kald det liv.